Hej folk. Den her tur har været speciel på den måde, at det sidste tur Rasmus er med som elev. Rasmus er den første elev, som har været med hele perioden, mens jeg har været skipper på Carbach. Vi har haft flere andre elever, mange andre elever med, men de fleste af dem, enten var de her før, eller også havde de været på andre skibe. Så det er sådan lidt specielt med Rasmus på den måde, at han kom her fra dag 1 og har været her hele perioden. Og det tog jeg en lille snak med ham om, som kommer her. Nå, så sidder vi her med ham, Rasser. 2 år færdig som fiskeelev på Carbach. Skål på det. Skål på det. Og det var jo sådan lidt i tvivl, om han i hele taget havde klaret den første tur, da han kom med. Fordi da vi sejlede ud over, først og fremmest så har Rasmus jo hans lille gode ven Nikolaj her på Carbach. Og det er ikke altid sådan helt seriøst. Og når man så sejler første gang, man nogensinde skal på en fiskekutter, så kan man jo ikke finde ud af at gå i seng, fordi at Nikolaj og Rasser, de skulle jo lege sammen, ikke også? Og så kommer vi frem, og det er sådan noget halvdårligt vejr. Og Rasmus, han var nok, ja, det ved jeg ikke. Du sagde, at du ikke var søsyg hele vejen op, selvom det var dårligt vejr. Og så kommer vi frem, og så skal Rasmus ned og hjælpe ned i lasten. Og så blev han syg, og så blev han rigtig syg. En lille smule. Ja. Og så på et tidspunkt, jeg var med ud og hjælpe med at rense, så vi har da fanget mange fisk. Så var jeg med ud og hjælpe med at rense, og Henning og jeg, vi står og renser i vildskab derude. Og så kommer Rasmus op ned fra lasten. Jeg går lige ind og spiser en søsygepille. Så han gik ind og spiste en søsygepille, og der gik 10 minutter, og der gik 20 minutter, og der var gået en halv time. Så siger Henning til mig, det er fandme også sørgeligt med sådan nogle valper, de bare går til køjs, de kan kraftedeme med dig i det mindste komme ud og sige noget. Så gik der nok 5 minutter mere, så kommer Rasser gående ud, så han helt fuldstændig, han sagde ikke et ord, han gik bare lige forbi os og ned i lasten. Og så var ikke ret lang tid efter, så var vi så færdige med at rense, og så kommer Henning i lasten, og der sad du ned i forlasten, og på en omvendt fiskekasse, og så med en spand, og så brækker sig. Og så siger Henning til ham, nu går du til køjs, og så skal du ikke stå op næste gang vi hiver. Og så fik du sovet, og så har du ikke været søsyg siden. Slet ikke. Overhovedet ikke. Så har det bare kørt på skinner siden. Yes. Sådan. Så det var ligesom introduktionen til Rassers ophold på Carbach. Vi havde tvivl, men det er jo blevet helt godt. Ja, synes jeg også. Yes. Hvad synes du selv, hvordan har det været? Det har sgu været fint. Det har været godt, synes jeg. Jeg har fået lært en masse ting. Ja. Så jeg synes, jeg er godt med, og jeg er godt rustet til at komme ud også. Så Det var det. det var det vigtigste. Ja. Vi tager lige, vi havde spurgt, om der var nogen, der havde spørgsmål på det her Facebook noget. Og det var der. Først var der en, der spørger, hvordan er lønnen, og hvor meget sejltid er der i den uddannelse? Og hvor mange sejldage om måneden, og hvor mange gange skal han lave pandekager per tørn? Jamen, vi har en fast løn fra skolen, der hedder 10.000 eller sådan noget før skat, og så får vi jo løn herudefra. Men det afhænger også af fangsten, så det. Men jeg har tjent mine de fleste penge herude i hvert fald. Og Han har faktisk fået mere løn, end han fortjener. Det skal jo siges, at vi er jo procentlønnet, så vi får cirka en tredjedel af omsætningen per tur. Det er efter udgifter, altså når vi har betalt landingsomkostninger og brændstof og så videre. Så er der cirka en tredjedel, som vi skal fordele til besætning. Og det er klart, at eleverne, de er her jo for at lære og sådan noget, så selvfølgelig skal de have en løn, men det vigtigste er jo, at de får lært noget, og de får også fast løn inden for skolen. hvor meget sejltid, det ved jeg sgu ikke. Sidst var der her 140 hav der. Jeg ved sgu ikke, om der er grænser for med sejltid.
Jamen er det ikke noget med, at I havde Jeg tror, det er 18 måneder. 2 gange 11 ugers skoleophold? Plus det der introforløb, er det ikke sammen ud over det? Jo. Eller? Ja. Og når de kører som de skal, så plejer de at have 2 ture ud og 1 tur hjem. Ja. Og så var der en, der spurgte om vi lever i 2 år, der så er ikke mulighed for en fast hyre. Og det har jeg svaret på Facebook, men altså som udgangspunkt synes vi, at eleverne, de skal ud og prøve noget andet. Nu Rasmus, han har jo aldrig været med andre både. Og selvom Carbach, den er awesome, så synes jeg i hvert fald, at det er sundt at komme ud og prøve noget andet. Og så noget helt andet er, at vi er i den heldige situation, at vi heller ikke mangler folk. Så jeg synes heller ikke, at vi vil til at fyre en bare for at få plads til rasser. Og så, hvad er planen for fremtiden? Jamen, jeg er blevet optaget på Skipperskole til januar. Det gør mig glad. Så det glæder jeg mig til. Ja. Og så skal du med ud til Laura nu her lige indtil der. Ja. Yes. Og så skrev Rassers far: en ung mand går nu fra bord og skal på egen hånd, hvor det var en knægt, der drog på havet for 2 år siden. Yes. Ja. Så er der en, der spørger, kunne godt tænke mig at vide, om han selv føler, at han har fået det ud af at være ombord på Carbach, som han forventede. Og hvad så nu, hvor han er næsten fuldbefaren fisker? Venter der et nyt skib eller spørgsmålstegn? Jeg vidste sgu ikke rigtigt, hvad jeg forventede, da jeg startede sådan. Det var lidt hårdere, end jeg troede, men jeg synes, det er kommet godt med os med bødning og splejsning. Prøv at kigge på folk. Og det heroppe, og ja, det hele, synes jeg. Det er kommet godt med. Sille, hun spørger os, om det var hårdere end forventet. Ja, det synes jeg lidt. I starten, man vender sig til det. Rasmus, han er jo allerede uddannet butiksbager. Det kan man jo godt se på de her kagearm her. Yes. Så det var sådan set lidt af de spørgsmål. Jeg ved ikke, om der er flere. Er der flere? Nej, det tror jeg ikke. Men altså, på Carbach evaluerer vi jo løbende, hvordan vi skal gøre med elever. Og Rasmus, han var så heldig, at han kom lige efter et forløb, hvor vi ikke sådan synes, at vi havde gjort det helt godt nok. Så vi havde egentlig lavet en hel del om, hvor vi blandt andet før havde eleverne stort set kun lidt styrevagter, og altså du har haft slæbevagter næsten siden du kommer ombord, har du ikke det? Jo. Simpelthen for at få lov at få lidt ansvar, ikke også? Og samtidig med så fik vi heldigvis lov til at skolen, at vi kunne have 2 elever med ad gangen. Og det har gjort, at i stedet for, som da Rasmus startede, så blev han stort set sendt ned og fyldt tom is i tomme kasser og sætte fisk på plads. Pakfisk. Ja, pakfisk. Men det var jo første gang, vi begyndte at være 2, der rigtig fik lov til det. Ja. Og i kraft af, at vi har haft 2 elever meget af tiden her de sidste års tid, så har de mere mulighed for at prøve nogle forskellige ting, og der bliver også stillet krav til jer om, at I skal prøve de forskellige ting. Ja. Men på den anden side, så for eksempel sådan noget som madlavning, Rasmus er begyndt at lave mad og laver fin mad, men vi har også haft elever med, som overhovedet ikke havde interesse i det, og så gider vi sgu ikke at spise hundeæde, bare for at de absolut skal lave mad. Så det er frivillige, hvad de vil lære, men de får i hvert fald mulighed for at lære det, de vil. Man gør der sig selv tjeneste, hvis man kommer rundt på de forskellige områder. Det er jo det. Det er jo det. Yes. Så det. Ellers noget, Rasser? Nej. Nå? Ikke som regel. Nej, men det bliver spændende at komme videre også. Ja, selvfølgelig. Det gør. Kom ud og slippe for ham Nikolaj, hva'? Ja. Nej, men det bliver sgu da godt. Det bliver også spændende at komme på Skipperskole. Ja, selvfølgelig. Helt bestemt. Ja, jeg ved ikke, om I kan se, at vi sidder lidt. Det dingler noget, så det er sådan lidt noget småtræls svært.
Nu har jeg jo spurgt Rasmus efter, eller jeg spurgte jo Henning efter, om ikke han havde en eller anden sjov historie om Rasmus. Og han ville jo fortælle den samme historie, som jeg fortalte til, som indledning, men det var jo bare ærgerligt, Sonny Boy, fordi den havde jeg jo allerede taget. Og jeg kan ikke helt forstå, at han ikke har nogle flere sjove historier for Rasmus, fordi der er jo faktisk ret mange. Og jeg vil sige sådan, at Rasmus er i hvert fald blevet god til at lave pandekager. Og han har i hvert fald slet ikke lavet alle de pandekager, han burde have lavet. Jeg har ikke godt alle de pandekager. Nej, men altså, det er jo ikke noget med det at gøre. Vi bliver fede for at opdrage på dig. Det er en god løn. Ja. Så det. Og så er der blevet spist nogle sunlollies. Ja, i den grad. Ja. Mange pakker. Ja. Så det. Har du slet ikke nogen sjove historier så? Med noget du har oplevet? Herude? Ja. Det er ikke sådan rigtigt. Hvad? Okay. Sikker? Yes, men så siger vi tillykke til Rasser. Nikolaj, han mener, han har de pæneste ben. Det har jeg. Jeg har en tatovering. Hvad er det for en tatovering? Det er 5 plus 4, Ja. Det er så blomsten af Nordjyllands ungdom, vi har her. Det er de hårde gutter. The tough guy. Yeah.